Jeg håber allermest dybt inde i mig, at jeg kan virkelig få nogle venner for livet. At man kan få sådan nogle venner, man om 30 år måske sidder sammen med, stadigvæk har det samme bånd, som vi fik her på efterskolen. Jeg har pakket hele tiden, fordi man ligesom var nervøs, og man kunne ikke sidde stille, og man begyndte bare at tænke, at nu var det bare nu. Nu skal man afsted. Før jeg startede, der tænkte jeg rigtig meget sådan på, at jeg var bange for menneskerne. At det ville være et forkert valg, eller åh nej, nu passer jeg ikke ind. Men alle er velkommen, og alle er ligesom lige meget værd her. Det vil aldrig rigtig hurtigt, at det behøver man egentlig ikke være bange for. Selvom det er en tidlig alder, føler jeg stadig det med at tage på efterskole og prøve noget nyt. Det er sådan en del af det der med at finde ud af, hvad det er, jeg vil. Og det er også derfor, jeg valgte at starte på eksamene. Tillid, tror jeg, er en af de der ting, som virkelig betyder noget på efterskole. Og det var faktisk noget, jeg fandt ud af, da jeg startede. Det der med, at man har sit privatliv i det offentlige, det er noget, man lige skal vende sig til. Men det er det fedeste nogensinde, når man har vendt sig til. Så jeg tror, at tillid og sådan respekt for hinanden, det er rigtig vigtigt i et samfund som en efterskole.